Det danske kongehus tager coronavirusen meget alvorligt og tager de nødvendige forholdsregler for at passe på sig selv og på andre. Dronningen har allerede måttet aflyse et stort arrangement. Og det samme gælder resten af Europas kongelige, som ændrer og aflyser planer. Du kan læse alt om konsekvenserne i denne uges Billedbladet. Der er stor lykke hos grev Michael og prinsesse Alexandra, som har modtaget en meget fornem pris for deres fantastiske Egeskov Slot. Og så får du selvfølgelig også Danmarks bedste tv-blad. Alt sammen i Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.